er klar til en præmieoverrækkelse i klasse 4A eller 2 for hest, og vil gerne se følgende 6 ryttere til præmieoverrækkelsen foran sekretariatet. Gitte Mors Burgård, Leila Stavsbøl, Christine Winther Prip, Jeppe Hovmand Petersen, Tonje Vik og Karin Sandum. Har vi Tonje Vik og Karin Sandum til præmieoverrækkelsen. Det ser ikke sådan ud. Vi går i gang med præmieoverrækkelse i klasse 4A eller 2 for hest. Vinder af klassen med 71,207%. Der blev det Gitte Mors Burgård på Royal Star. Gitte modtager udover roset og pengecheck en ærespræmie sponsoreret af JBK Horse Shows. Som nummer 2 med 68,793%, der får vi Leila Stavsbøl på Kang. Og Leila modtager en ærespræmie sponsoreret af specialbutikken i Silkeborg. På en tredjeplads med en lille stand-in med i alt 67,586%, Christine Winther Prip på Højbjerggårds Hotspot. Som nummer 4 med en del fjerdeplads med 67,414%, der fik vi Jeppe Hovmand Petersen på Fori og Tonje Vik på Åbyhøjs Rafiki. Og vi møder selvfølgelig reglementeret påklædt op til præmieoverrækkelsen, ikke Jeppe? Og på en 6. plads med 66,724%, der fik vi Karin Sandum på Dams Florentino. Hun ser ikke ud til at være til stede. Vi ønsker en løfte rytter stor tillykke. Giv dem en rigtig stor hånd. Og endnu en gang har vi også en præmie til den sidst placerede rytter i klassen fra El Polisto på Møllegården i Sepstrup. Denne gang går den til Grit Rosenkilde. Du kan afhente en præmie i sekretariatet, som er sponsoreret af El Polista fra Møllegården i Sepstrup.